Check in. Thank you.
the sailor, but we're on the sailor. Og dermed blev det endelig Odense, som også var planen. Dog kunne det have været at tage en tid i vognene. Men der var pladskrav. Eller var der? Jeg har faktisk ikke, eller faktisk fået lidt hjælp til at google det. Tak for det. At der er pladskrav mellem Padborg og Hamborg. Og ikke mellem Kolding og Odense. Som jeg synes, vi kan vide, er DSB Aarhus. Så jeg synes, lidt... Der, det ved jeg ikke. Men jeg ved ikke, om man skal bokser. De bokser mange ting. Og nu er det... Det ved jeg ikke. Men jeg kom til Odense. Der er min plan. Nu skal jeg bare lige finde mit lille hotelværelse. Og så skal jeg slappe af, finde noget mad. Og så skal jeg sove til morgen. Fordi i morgen for mig, der skal vi derovre, Danmarks jernbanemuseum. Og det glæder jeg mig til. Og se hvad der sker derovre i morgen. Selvom det måske ikke er lang tid siden jeg var der sidst, så bliver jeg alligevel formentlig en hyggelig dag. Så jeg vil sige tak fordi I så med. Vi ses en anden god gang.